sådan, at vi gør 3 ting. Vi kommunikerer om emnet, om hvor stort problemet rent faktisk er, hvor det findes hen, men også hvordan man arbejder bedst på at stoppe det. Og vi tror på, at jo flere mennesker, der ved noget om emnet, jo mere får man også gjort ved det. Så det vigtige er, at der kommer en større bevidsthed om emnet, så det er nemmere at formidle videre. Og det er den ene ting, vi gør, men kommunikation gør det selvfølgelig ikke alene. Den anden ting, vi gør, er, at vi er til stede der, hvor de store beslutninger træffes. Altså til nogle konferencer i Udenrigsministeriet om at forbedre kvinders forhold i verden. De skal jo vide noget om denne problematik for at prioritere, at der bliver brugt flere penge på det. Ja, jeg har været i Senegal, og jeg har været nede og besøgt nogle af de organisationer, som vi arbejder sammen med. Jeg har besøgt nogle af de landsbyer, som allerede nu har stoppet omskæring af piger, og jeg talte med dem om, hvordan deres proces var, hvorfor de valgte det, og hvordan de har det i dag. Og jeg har også været nede og besøgt nogle af de landsbyer, som ikke er nået så langt, og som ikke har stoppet omskæring endnu. Den tredje ting, vi gør, det er, at vi støtter projekter der, hvor kvindelig omskæring sker. Og den erfaring får vi, når vi er helt nede i projekterne, så derfor støtter vi også det, og sætter penge ned til de projekter, vi har valgt at støtte. En omskæring er meget traumatiserende, og i de fleste tilfælde så foregår omskæring helt uden bedøvelse. Så pigerne går selvfølgelig igennem en helt ufattelig smerte. Og så går de også fra at have en helt rask og velfungerende krop til en krop, der måske er syg. Og samtidig med det, så får mange af pigerne frataget deres seksuelle nydelse, og derudover får de svært ved at føde børn, og de får faktisk et helt ødelagt underliv. Og så er der helt svigtet. Det er jo deres mor, altså deres nærmeste, som sender dem igennem den her forfærdelige oplevelse. Og det kan være rigtig svært at leve med, altså at det her menneske, som man stoler allermest på og allermest tryg ved, er det menneske, der beslutter, at man skal påføre os den her smerte, der er i forbindelse med omskæring. Og det kan være rigtig svært at tilgive, om det så er bevidst eller ubevidst. De her piger, de gennemgår både ekstremt hårde psykiske og også altså mentale og fysiske forandringer, og bliver højst sandsynligt traumatiseret resten af deres liv.